Hej, jeg hedder Line, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag skal vi prøve at sy lidt pynt og pjank, og udnytte måske nogle af de rester, man har fra metermålslynlås. Det drejer sig om sådan et fint armbånd her, som er lavet af lynlåsbånd. Lynlåsene findes i metermål i mange sjove udgaver. Man køber dem selvfølgelig med skyder. Men nogle gange får man nogle rester i overskud, hvor man ikke har skyderen tilbage mere. Og så er det altså en fin måde at anvende det på. Jeg skiller lige lynlåsen ad her, og så skal vi til at sy. Ideen til det her armbånd, det har jeg faktisk fået serveret på et sølvfad her på min Husqvarna Brilliance. Det er en af de maskiner, som er på wifi, og derfor så kan jeg bruge MySewNet og de apps, der er tilknyttet MySewNet. På Husqvarna Brilliance kommer projekterne automatisk ind. Så en dag heroppe i skyen, så er der en lille markering af, at nu der er et lille brev, en lille nyhed. Og så trykker jeg hernede, og så kan jeg se alle de forskellige spændende ting, der kommer ind med projekter, man kan lave. Her har vi armbåndet, og i armbåndet har jeg så klikket på linket, og på den måde får jeg syvejledningen til armbåndet ned. Og det ligger så herover i mine filer, og jeg har den her. Og så åbner vi projektet, og jeg kan få den til at gå i fuld skærm, så jeg har projektet her foran mig. Det står selvfølgelig på engelsk, men der er billeder undervejs til, hvordan vi laver projektet, så det er til at følge med i. Så det første, vi skal starte med, det er at få lynlåsen syet sammen med tænderne ud af. Til at sy lynlåsen sammen her i midten, der bruger jeg en tresting zigzag. Jeg laver den lige en lille smule smallere. Men en tresting zigzag får fin fat i båndet på begge sider. Og så støder jeg båndet sammen her og syr hen i midten. Jeg har en markering på min trykfod. Den lille røde klat i midten. Den skal jeg have over samlingen hele vejen. Så fik jeg lynlåsen sat sammen her med min tresting zigzag, så nu har vi et fint samlet stykke her. Og nu er jeg klar til at dekorere den med en eller anden sjov søm. Og der er jo et væld af muligheder, men her faktisk på Husqvarna Brilliance har vi nogle sømme, som er velegnet til for eksempel at placere Swarovski-sten, hvis det er det, man har lyst til. Jeg finder den her inde i blandt alle motiverne. Sådan der. Og jeg får lige at vide, at jeg skal skifte til min B-trykfod. Den har nemlig den brede udfræsning, så der er plads til det ekstra tråd, der er i sådan en broderisøm. Og så er jeg klar til at sy min pyntesøm her hen over midten. Og igen, på B-trykfoden har jeg også nogle fine styr til at placere hen over mine samlinger. Jeg satte også lige en fin broderitråd i. Det giver lige en lidt mere spændende effekt end bare almindelig sytråd. Så det er egentlig bare at lade maskinen arbejde, og så sørger jeg bare for mine fingre for, at båndet ikke render skævt. Jeg har hele tiden det røde punkt i midten, og jeg ved, at der skal følge samlingen. Så fik jeg lavet en fin pyntesøm her hen over midten af samlingen af lynlåsbåndet. Og nu skal vi lige have lavet nogle afslutninger til enderne. Og det gør jeg med sådan et natbånd, sådan et fast bomuldsbånd, der laver jeg ligesom sådan en lille skoning, jeg kan trække ind over lynlåsbåndet. Og jeg starter med at folde båndet. Det her bånd, det er cirka 3 cm i bredden. Og så syr jeg bare en lille søm herude i kanten. Så jeg har lige lavet et lille sømmerum her, og så bruger jeg lynlåsbåndet til lige at mærke op, hvor bred den skal være. Og så syr jeg igen
sådan her. Og der er ingen grund til, at der er alt for meget sømmerum herinde i skoningen. Så vender vi den rundt. Får lige hjørnerne presset ud her. Og så kan jeg putte den hen over mit lynlåsbånd. Sådan her. Og nu skal vi sy her tværs hen over båndet. Og der har vi jo en rigtig god ven her i vores tilbehørsæske. Vores lille vippedeppe. Fordi jeg skal starte herude på en høj kant med lynlåsen. Så vi er stadigvæk ude i noget ligeudsyning. Jeg slår faktisk lige fikset fra, for jeg vil ikke have det automatiske hæft. Her vil jeg bruge tilbagesyningsknappen til at sy frem og tilbage. Og så syr jeg tilbage hen over lynlåsen. Men ingen piv fra maskinens side om at komme hen over lynlåskanten her. Og igen bruger jeg tilbagesyningsknappen, så jeg har altså ikke brugt det automatiske hæft her. Sådan der. Og på den måde har vi lavet en fin afslutning, så der ikke er noget, der kommer til at krasse eller stikke, og spiralen er helt gemt ind her. Samme tur i den anden ende. Så fik vi afsluttet enderne her på vores armbånd. Og nu er vi klar til at sætte en lukning på. Og her har jeg valgt at sy en tryklås på, en god gammeldags tryklås. Og det, der er sådan lidt akavet for mig, det er, at den skal syes i hånden. Det er jo yderst sjældent, jeg bruger en håndsynål, men jeg kan faktisk godt. Så det første, jeg gør her med tryklåsen, det er at placere denne her del med face down her, altså så vi har hullet, hvor den anden dut her skal komme ind i. Og så stikker jeg min nål ind. Jeg har trådet min nål med dobbelt sytråd. Og det vil sige, at for lige at hæfte tråden, så stikker jeg den ind her i min sammenføjning af tråd. Og på denne her, som er den lidt tykke del af tryklåsen, der syr man ud over kanten. Så man syr nogle gange her frem og tilbage. Men ud over kanten på tryklåsen. Og videre over i næste. Og hele vejen rundt syr jeg ud over kanten i de fire huller, der er rundt på tryklåsen. Så fik jeg første del af tryklåsen syet på. Og så skal vi have den anden, og der skal vi jo så sørge for at sy den på med tappen nedad her. Så vi skal have fat i enden her, og det er jo meningen, at armbåndet skal køre rundt sådan og lukkes på denne her måde. Så her skal den sidde på oversiden. Sådan her. Og jeg gør på samme måde her. Bruger den dobbelte tråd sådan her til at låse sig selv i opstarten. Her vælger jeg så at sy fra side til side, så jeg ikke kommer ud over kanten. På den måde så får man fordelt fyldigheden af tråden, så der ikke ligger sådan to knotter af tråd oven i hinanden. Så der kører jeg altså indvendigt i tryklåsen fra hul til hul. Så indvendigt i tryklåsen. Og det er simpelthen for at få fordelt det tråd, der fylder indvendigt her, hvor det var udvendigt på den anden.
På den måde så ligger de to klumper tråd ikke oven i hinanden. Så fik jeg syet begge tryklåsene på, her hvor tråden ligger udvendig og her hvor tråden ligger indvendig, så det ikke kommer til at fylde oven på hinanden. Og så er armbåndet faktisk klar til brug. Det man lige kan fortsætte med, det er jo med at udsmykke endnu mere med enten Swarovski-sten eller flotte knapper. Der er masser af muligheder. Så en fin måde at få anvendt sine lynlåsrester fra metermåls lynlås. Rigtig god fornøjelse.